Det her bliver din mest sete video på kanalen, det er jeg stensikker på. Vi har prøvet det her i hvert fald med 100 nuggets, og det er min mest sete video på kanalen. Og vi har Burger Kong med i dag! Men i dag, som I kan se, så har vi gutterne med, og vi skal altså lave en banger. Jeg har købt 100, der er nogle hamburger. 100 McDonald's-burger! Ja! Vi mangler Jeppe, som nok er den, der kan spise i hvert fald top 2 af mest mad. 100 gram peanut butter. Er det klamt? Altså, det er så nøjeren sygt. Jeg har bare ikke lyst til det her, mand. Spis, altså, jeg har det fucking klamt lige nu her. Så bliver vi nok lidt udfordret, fordi vi skal spise en næsten 15 hver. Vi mangler en stor knægt. Vi kommer til at give vores bedste skud på det. Fuld liv. Vi skal ikke vente for meget. Smid den her video et like, hop ned og subscribe, fordi det bliver mega griner. Det kan være, vi skal gøre det med 100 eller et eller andet. Næste gulvende weekend, og det vil du ikke kunne glip af. 100 tops. Boys, lad os dække ned og starte med nogle burgers. Åh, det er mine hamburgers. Oh my god, der er mange. Vi kører, og er I klar? Men baby, jeg skal have pikkelsen ud, jeg kan ikke lide. Nej, du skal ikke. Ej, det gør du ikke. Ej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Det gør jeg også. Ej, det burde den mest, bro. Au, ikke alene. Er I klar? 3, 2, 1. Værsgo, boys, mand. Hvad er der præmie til den der spise flæs? Bare nogle kødsbøger, ikke? Mmm, man skynder sig med det, jeg spørger, man kan se, at de har travlt. De her cheeseburger bare blevet klasket sammen. Ja. Vi var nede og skulle bestille dem, så kigger de mærkeligt på Elias og jeg, så siger de, hvad skal I med de burger? Så bare fik min YouTube-video, så stod de bare og de mærkeligt. Okay, en. Fuck, du spiser hurtigt. Ja, bro. Jeg er ikke engang halvvejs. Altså, jeg er typen, der bestiller med ekstra penge, så du også mærkeligt. To. Nå. Ja, vi vil lige se, hvor mange jeg spiser. Vi er på samme hold. Tre. Mad. Du skal sige, hvor mange vi har spist. Har du spist en også? Ja. Så er det 4, mand. 4? Det er hver gang, vi laver videoer med Tobi, så må man ikke klar, eller forstår reglerne. 5! Ja, tak, du er. Kom nu. 6! Hvor? Nu? Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Bestiller du uden pickles, eller kan du godt lide pickles? Jeg er selv fan. Prøv, jeg kan ikke. Mads kan ikke. 7. Jeg er fan. Pickles, pickles. 7! Okay. Hold da op. 8! Altså, der er faktisk ikke langt op til 10 nu. Ja, 10 går vi så på 100, bro. 10. 9. Har du flækket 2 allerede? Og hun kan jo. Ej, det er ikke flækket. Kommer til at redde den her video, jeg tror, det er sådan, at når man ved, at du gør det ikke engang hurtigt. Nej. Når man har været i stjerneboksen, så tror jeg bare, man kan flække burger. Ja. 10! 11! Man kan bare gøre fejl og smaske. 12. 13. Og den dårligste oplevelse, jeg nogensinde har haft, det var... det var så ikke på Mac'en, det var fordi, jeg fandt ud af, at jeg var kommet til at køre forkert. Jeg kørte nemlig på Burger King. Nå, jeg hader det. Hvad sker? 14. Åh, man kan godt mærke, at den begynder at sætte sig lidt i kroppen. 15. Ej, hvor er du en maskine. Svær. Det her, det bliver ulækkert. Hvor er det, du har været siddet? Du har blandt eksperimenteret. Så er det en dobbelt, eller hvad? Jeg har allerede spist smøn. 16, mand. Iskold. Det er Tobi, jeg kører. Det er fejl. Så er det en Tobi. Det er en Tobi carry. Topspørger, det der. Nå. Ja, den er faktisk... Jeg lyder det stadigvæk. Den begynder at lægge sig ned i maven. 16. 17! Nej, det er vigtigt, at de er stadig inde. Det bruger jeg. Ja, det gør jeg også. 18! Kom nu, drenge, mand. Kør godt. Det er på 20 lige lidt. 19! Man er engang en femtedel. 20! 20! Kom nu, drenge! Let's go! Okay, dreng. Nu hvor vi sidder og spiser så mega meget mad, hvad er jeres go-to? Taquitos. Hvad er jeres go-to-bestilling på McDonald's? Mexico-box-menu. Hold nu kæft, mand! Starter med topsen derovre. Du kan ikke have tops, uden at bestille tops. Big taste bacon. Og så sådan en lille burger ved siden af. Og nogle chops. Hvad er en lille burger? Det er enten en cheeseburger, eller en chicken salsa, eller sådan noget. Min det er... Jeg plejer faktisk... Du er f***ing weird. Jeg bestiller sindssygt... Det er sådan en McFeast og sådan noget, mærke noget. Og jeg er f***ing lækkert. Og en filet af fisk. Ja, jeg filet af fisk også. Og der er smørende god. Er det 20? 21! 21! 23!
Ej, sindssygt jo. Jeg plejer at bestille en mixed teambox menu. Jeg kører clean Big Mac hver gang. Big Mac menu. Jeg plejer at køre. Nej, det er ikke dig nu. Jeg kører hummusarm med syltet rødløg. En chili mayo og 6 nuggets. Jeg plejer at køre stor mixbox menu med sursød, en McBacon, en cheeseburger og en garlic mayo. Så er det bare mig, jeg vil slet ikke kunne make. That's cap! I accuse you of capping! Åh, ej, hvor er der mange burger, mand. Åh, vi er kun på 23. Ja. Hvad er din bestilling, jeg drøjer på Mac'en? Jeg spiser ikke Mac'en. Det er en mixed teambox. Jeg går altid i panik. Jeg køber altid meget mere, end jeg kan spise. Double Big Tasty Bacon menu, mixed teambox, en McFlurry og så nogle tops. Og så tror jeg, at jeg har spist 2 tops og en pommes frites og midt. Det er en god menu, tror jeg. Ja. 24. Er der kun en, der spiser det efter min dobbeltgænger? Det var mig. Kom nu lidt, mand! Min femte engang, der sagde til mig selv, at jeg kan i hvert fald spise 8. Det er lidt presset. 25. 26. 27. Ej, hvor du vild, Jim. Ej, hvor ser du vild ud, Jim. 28. Åh, det er presset, ja. Ja. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad er det maksimale cheeseburger eller hamburger, du har prøvet at spise på en gang? Jeg har engang en storebror, der har på 13, der har spist 15. 29. Kom nu, mand. Vi skal op på 50. Ja, det kan... Ej, jeg er presset nu. Tak, om jeg skal lade det i kæften, ikke? Den er ikke særlig rart endnu. Tanken om, at det var realistisk at spise 100, og vi ikke engang ramt 30. Ej, jeg tror aldrig, det var sagt realistisk. Både I presser mig kraftigt, men ja, det er godt, så giv plads. Jeg har spist med, men det var der mere end 30. Der er blevet 30, tror jeg. Ja. Du er 7, Tobi. Det er lige på 4 lige midt. 3 eller 10. Jeg har spist 5 for det. 15, hvor mange på? 6. 5! Det er 32. Så det her, det er 15 plus 6, det er 21. 21, jeg har spist 6. 27. Jeg har lige afsluttet min 5. Så er det 32! 32. 33 lige midt, når I lige... Jeg tror, det hjælper at gøre. Kom nu, drenge. Det, der det er jo den helt gode, den her. Det er jo 3 bidder, så er det noget, jo. Lad os se det. Kom, 3 bidder, 2, 3 bidder, okay. Mandebid. Ja, det er en god bid, det her. Okay, en bid, mand. Oh. 34, tror jeg. Der var ikke så meget gejst over den der. 36. Kom nu! Så spiser jeg 6. Der kan ikke mere. Benny, jeg slår dig ihjel, hvis den video ikke kommer op. Den er jo ude, kan du se. Hvad er det, den type mad, I har mindst lyst til lige nu? Det her. Bacon. Hold nu kæft. Kartoffelmos. Nej, det er jo opflæk faktisk. Nej, det kunne jeg faktisk godt have. Hold nu kæft. 37! 38! Og så når I lige fik den der, så er det 40. Ej, du har den der, og så er vi på 40, bro. Det er jeg faktisk semi tilfreds med. Semi? Tror du? Godt det der, Elias. Sådan i orden. Ja, ja, Elias! Det er hvor du god. Elias, klarede vi. Ja! Yeah. Så er det grøger. Kom nu, grøger. Du grøger, mand. Skal tage din. Men man kan sige, at jeg har taget et bid her, og det svarer til det der. Okay, du er en mand. Okay, Elias, du er en mandemand. Du er en mandemand. Jeppe, du mangler, når vi laver de her madvideoer. Ja, men næste gang kan det være, at vi laver 100 stykker sushi, 100 hot wings, et eller andet. I må lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad det er, vi skal lave. Du er manden, Elias. I er nu mænd. Elias og drøger, hvis I klarer den der, så er I mænd. Kan I gøre det? Hvem er hurtigst? Sidste bid her. Over 40. Ja, tak! Og så fik vi så 41. Okay, Elias, den mandebud, det der. Det er manden. Elias. Thomas, giv mig lige 2 minutter. Jeg skal bare lige i gang. Det er faktisk dem, der startede at blødest ud, som carrier lige nu. Elias, over 40! Ja, tak! Vi har simpelthen spist 12.600 kalorier i cheeseburger i tiden. Har vi et 12.000 kalorier her? Ja, 12.600. Har jeg lyver ikke, jeg bare stået? Så kommer han. Så kommer burger kongen. For jeg skal vinde et eller andet i dag. Den er tilbage, drenge.
Nu hygger vi os. Sådan, drøjer. I kan I gør det koldt. Åh! Over 40! Okay, det var altså så mange vi kunne spise. Jeg tror vi mistede lidt tallet på hvor... Tallet står på skærmen. Hop ned i kommentaren og skriv, hvad vi skal prøve at spise 100 af næste gang. Det kan godt være, at det ikke skal være sådan store burger. Hvis I kunne lide videoen, så hop ned og smid et like. Hop ned og subscribe, hvis I gerne vil se mere content. Jeg bliver nødt til at komme tilbage på grinden, så I må meget gerne hoppe ned og støtte. Og husk, drengene har lavet content også her på sommerhuset. Så gå ned og tjek det ud, og jeg ses vi i min næste video. Vi ses! Yeah.